Der findes principielt to typer silikone. En massiv silikone, som denne her, eller en opskummet silikone, som denne her. Den her kalder vi i daglig tale svampegummi, men mere om den senere. Hårdheden på den massive silikone ligger typisk fra 35 til 80 shore og kan måles med et shoremeter. Det mest brugte, det vi sælger mest af, det er shore 60, og shore 60 svarer som sagt så til et hårdt viskelæder. Princippet gælder egentlig for både slanger, profiler og plader af alle slags. Der findes også højtemperatur silikone, hvor temperaturen kan gå op til 300 grader, men normalen ligger fra minus 60 til 200 grader. Alle emner er produceret af massiv silikone, der som udgangspunkt er godkendt til kontakt med fødevarer, og databladene kan downloades på vores hjemmeside.